Jeg er formand for foreningen By og Land Sydfyn. Jeg har været i 21 år siden 2001. Jeg er tilflytter til Sydfyn, kom hertil i 1998 fra København. Så det jeg nu skal sige, noget af det, det er faktisk ikke noget jeg ved noget om. Det er faktisk noget det er noget jeg har læst mig til. Det er ikke min personlige erfaring. Det jeg også vil fortælle, det er historien om, om byens udvikling igennem de sidste 50-70 år. Og noget af det er noget, som I også kender til. Men I skal tænke over, at det er min historie. Det er den måde, som vi i foreningen arbejder på. Så det er vores fortolkning af, hvordan byen har udviklet sig. Foreningen den beskæftiger sig med fredede og bevaringsværdige bygninger, byplanlægning og byrum, kulturmiljøer, havneudviklingen, landskaber og meget andet. Det, jeg kommer ind på i dag, det er, hvad betyder kulturarv overhovedet? Så placerer vi lige Svendborg på verdenskortet. Hvordan ser omgivelserne ud i forhold til Svendborg? Hvordan så det ud i 1960'erne? Så kom der et pres på byen. Så snakker vi lidt om byforskønnelse, og så kom der et yderligere pres på byen, og så er vi her, hvor vi er i dag. Spørgsmålet er, hvorfor er kultur overhovedet vigtigt? Og det er jo ikke fin kultur, det er ikke det kongelige teater, vi snakker om nu. Det er ikke populær kultur, populær musik. Det er byrummet, den kultur, vi færdes i, når vi går ud i landskabet. Jeg har taget tre billeder med for at illustrere, hvordan bygningskultur kan se ud. Det, der sker, når vi snakker om kulturmiljøer, kulturhistorie, bygningskultur, det er noget, der skaber identitet. Det er noget, der vi forbinder med, at vi er os, der bor her. Det skaber sammenhængskraft mellem mennesker, at man hører til et sted. Og hvis vi ser på det første billede fra Afrika, en lærhytte dernede, så er vi jo ikke i tvivl om, hvor vi er henne. Vi kan nærmest se, hvordan indbyggerne i de her landsbyer ser ud. Det andet billede i midten, det er fra Middelhavet. Det kan være Italien, det kan være Spanien, et eller andet sted. Vi ved, når vi ser det der billede, det er ikke Grækenland. Græske byer ser anderledes ud. Men der er nogle kirker. Og der er en masse flade tage, og det er hvidt. Helt aktuelt er det fra Spanien, det her billede her. Det tredje billede, det er fra Svendborg. Vi er ikke i tvivl om, vi er i Svendborg, når vi ser billedet her. Vi kan ovenikøbet sætte betegnelse på, hvor er vi henne i Svendborg. Det er genkendeligt. De her lokaliteter i Danmark, de har også særlige steder, hvor vi forbinder os til. Jeg har taget fire egnstypiske bygninger. Det første her fra Skagen. Typisk skagenshus. Gule mure, fast mur, rødt tegltag, og så de to striber, hvide striber oppe i... Det eksisterer simpelthen ikke andre steder end i Skagen. Men til gengæld er der rigtig mange bygninger i Skagen, der ser sådan der ud. På den jyske vestkyst, der ligger det der hedehus. Helt typisk hus. Mængder af dem er derovre. Det er harmonisk i sin bygningsstruktur. Der er to vinduer, en dør. To vinduer og en dør, der er kvist og tre skorstene. Man skal ikke køre dem. Man kommer til, når man kører derover, at se dem over det hele. Rundkirken kan vi også placere, det er Bornholm. Der er rundkirker andre steder i Danmark, men lige præcis når vi kommer til Bornholm, så er det der. Og det sidste billede, bindingsværket med stråtaget, det er Sydfyn. Der er jo ikke et sted i Danmark, der er så mange bindingsværkshus med stråtag, som der er på Sydfyn. Der er også bindingsværk andre steder. Ikke her. Der var simpelthen ikke noget træ. Men der var bindingsværk andre steder, bare ikke i det omfang, som det er på Sydfyn. Så ud fra sådan nogle bygninger, kan vi begynde at sige, hvor er vi egentlig henne i Danmark, og hvad er det, vi forbinder med de forskellige steder. Det næste, det er, at det, jeg kalder Svendborg en by i verden. Og jeg har placeret Svendborg, der hvor det er på kortet, og så har jeg kigget på akslen Aarhus, København, Hamborg. Inde i den trekant, der er der, hvor vi er nu. Når det er interessant, så er det jo fordi, at Svendborg har udviklet sig samtidig med, at industrisamfundet udviklede sig. I industrisamfundets periode, og den slutter sandsynligvis omkring år 2000, landbrugssamfundet sluttede måske omkring 1960. Det var der, hvor der ikke var beskæftigelse mere ude på landbruget. Industrisamfundet det kørte nok
indtil de værfterne for alvor lukkede ned. Men man byggede i den periode det store H, motorvejssystemet igennem Danmark, fra Esbjerg til med Øresundsbroen til Sverige og fugleflugtslinjen fra Gedser eller Rødby op mod. Den kørte jo i virkeligheden. Fugleflugtslinjen var jo fra Tyskland og til Norden og så fra grænsen og op til Vendsyssel. Og det var jo nationalstaten, der var det bærende i den her periode. Efter industrisamfundet har man jo diskuteret meget, hvad er vi i nu? Og det er jo enten et oplevelsessamfund eller et videnssamfund. Og man diskuterer jo meget i øjeblikket, om vi i virkeligheden er inde i en konkurrencestat, hvor staterne konkurrerer mod hinanden, men ikke nødvendigvis nationalstaterne. Måske så er det kraftcentret Hamburg, 5 millioner indbyggere, med Ørestaden, hvor der ligger over 1 million indbyggere mellem Roskilde og Lund, Stockholm heroppe, 1,5 million indbyggere, og så det der kraftcenter, der er på vej herovre. Den østjyske motorvej fra Kolding til Randers forventer man inden for 10-15-20 år, at der bor 2 millioner mennesker. Det træk gør jo, at meget industri, mange arbejdspladser, trækker ud til de her steder her. Det mærker vi i Svendborg ved, at de unge tager til Aarhus eller København for at studere, og så håber vi, at de kommer tilbage. Vi mærker det ved, at når vi tager på rejser, så tager vi på storbysferier. Hamburg, London, hvor vi nu tager hen. Vi søger meget sjældent på ferie i en landsby. Vi søger væk til de store byer. Det der spørgsmål, det er jo hernede, hvad skal vi leve af? Vi er jo blevet en bosætningskommune for odenseanere, der arbejder i Odense, og så håber vi, at de bosætter sig her, tjener pengene derop og betaler skatten hernede. Det er det, vi kæmper for. Fordi når vi nu ikke har de der industriarbejdspladser, hvordan får vi så samfundet til at hænge sammen? I den situation så opstår der jo en masse projekter. Nu har jeg bare taget nogle projekter frem her for de sidste 15-20 år. Vi har borgerforeningen, før den blev bygget om, der var det jo en bygning, der stod tom. Og et af projekterne, man prøvede på, det var at lave et drivhus omkring foyeren. Det blev skudt ned, og i stedet for fik vi den facade, der er der i dag. Øhavscenteret ude i Christiansminde, det var i 2015, den dukkede op. Vi har Nationalparken, som blev skudt ned for 8-9 år siden. Og så har man jo flere gange forsøgt at finde ud af, kan man gøre noget med den gamle badstue? I det her tilfælde der har man lavet en tegning, hvor man viser, at man kan gøre den helt transparent, så man får et inderum, der er gennemsigtigt om vinteren, så man kan sidde på fortovscaféerne uden for svømmehallen. Det er sådan nogle projekter, der ikke er blevet til noget. Nogle af de projekter, der er blevet til noget, det er man jo i gang med, i hvert fald den blå kant omkring klimasikring, omkring hele havnen med oversvømmelsesscenarier. Vi har den grønne tråd fra Krøyers Have igennem Ramsherred til Torvet og ned ad havnetrappen. Og vi har det store Liv i min by-projekt hernede, hvor den grønne tråd og havneudviklingen skal hænge sammen, så området omkring DSB-arealerne bliver knyttet sammen, så by og havn hænger sammen bedre. Det er det, man er i gang med i øjeblikket. Nogle af jer har måske fulgt med i amtsavisen omkring parkeringspladser på Klosterplads. Det er det projekt, vi snakker om der. Jeg har taget tre billeder frem fra hver af dem. Det er jo Jessens Mole 7-9, som Skærbæks Byggeri er i gang med at bygge. En del af det her, det var et bilfri torv. Og en del af det her, det er Frederiksgade, der bliver gjort om til en cafévej med ensretning. Det her, det er jo nogle af de ting, som vi gør i Svendborg, for at være et modstykke til de der kraftcentre, for at trække tilskuere og publikum og turister til området. Der er jo mange, der har spurgt mig, hvad betyder det, at Svendborg blev moderne? Kommunaldirektøren Erik Bendorf, han spurgte sådan lidt sarkastisk, er Svendborg blevet moderne? Det mente jeg nok. Ja, det var vi jo nok. men med moderne, der mener vi jo, at der kan man jo diskutere om, det er jo kampen mellem det rationelle og det irrationelle. Mellem afvikling og udvikling. Mellem fornyelse og forandring. Mellem fremskridt eller tilbagegang. Det er sådan nogle modsætninger, der kommer ind i det her spil omkring, hvor skal vi egentlig hen? Og hvem er det en, der trækker spillet lige pludselig?
Og da foreningen opstår i 69, der har jeg taget nogle billeder med, for lige at vi sådan på nethinden kan huske, hvordan så det egentlig ud. Der var en Vietnamkrig, der bulrede derudaf, også i Danmark med demonstrationer. Der var de store musikfestivaler spillede. Det er et billede fra Woodstock. I Svendborg, men især også i København i de store byer, var der slumstormer, der var boligspekulanter, og man kæmpede om, når en bygning stod tom, hvad skulle den bruges til? Og så havde vi jo et ungdomsoprør, hvor pludselig nogen siger nej til magten og vil tilbage, eller magten skulle ud på gaden, magten skulle ind i anarkiet måske oven i købet. Så der var rigtig mange ting, der skete i de 10 år i 60'erne. I 1960 så Centrumpladsen sådan her ud. Hotel Svendborg blev bygget af Marshallhjælp. Det blev åbnet i 54. Bygningen hernede er fra 1935. Det er faktisk noget af det nyeste, der inden Hotel Svendborg kom, der var anlagt. Ellers så var det jo et gammelt område, det her, fra slutningen af 1800-tallet. Fynske Bank, der ligger her, er bare ikke bygget endnu i 1960. Vi ser Vor Frue Kirkes præstegård herovre. Og her ligger Kvickly på et senere tidspunkt. Det er jo det, der bliver til bycenteret. Hotel Svendborg, det tordner jo frem med sin hvide facade. Den er meget, meget tydelig. Biografen er lige blevet bygget. Den bliver færdig i 56, og badstuen ligger der endnu. Den er jo fra 1925, så det er jo noget af det ældste på den her plads her. Rotunden herinde er ikke kommet endnu på det tidspunkt. Og hernede der ligger Casanova-komplekset, som bliver revet ned i 65-66. Det er jo der, Nordea-skolebygningen ligger. Og herinde har vi Rådhusparkeringspladsen. Og det er jo det, at da man rydder det her, så får man plads til blandt andet Rådhusparkeringspladsen. Det var byen omkring 1960. Herinde i det område her har vi middelalderbyen. Den gamle bydel, snørklede veje, skæve veje og alt det her. Og heromme bagved, der har man arbejderkvartererne fra 1800-tallet, håndværkerkvarterer. Og der placerede man så den moderne plads i det her. Den hedder jo Centrumpladsen, fordi man lavede i 1949 en plan, der hed Centrumplanen. Og det var fordi, man ønskede faktisk at flytte byens centrum ud af middelalderbyen. Altså, hvor vi har torvet som samlingspunkt, så ønsker man faktisk at lave et nyt torv her. Men jeg kan diskutere nu 70 år efter, 50 år efter, lykkes det at få flyttet centrum. Fordi når vi siger, at vi mødes i centrum, så mener vi som rydderæl, vi mødes på torvet. Men det var tanken at få lavet et nyt centrum. Det her luftfoto er fra 1954, og det er centrumpladsen, vi har her. Det er altså før. Det her har vi lavet en byggetomt. Vi har revet en masse ned. Hotel Svendborg kommer til at ligge her. Biografen kommer til at ligge her. Svømmehallen, det er den der bygning, der ligger her. Casanova, det her billede her, det ligger på det hjørne her, hvor Nordea i dag ligger, har ligget. Fynske Bank kommer til at ligge i det felt her. Og hernede har vi Vandals Hotel. Det her kæmpe store kompleks, bygningen her. Den bliver revet ned i 66 og giver grundlag for Skoweba, som senere bliver til Kvickly. Samtidig så havde man en, vi har lige det moderne billede herovre, så vi lige kan se, at nu er rotunden kommet, hotellet er kommet, Nordea-bygningen er her, og det tidligere Vandals Hotel ligger her. Det man så samtidig drøftede i den her periode, det var derfor jeg sagde, da vi snakkede, eller jeg snakkede om det moderne, det rationelle. Det er jo en rationel tænkning, det her. Det er en plan. Det er ikke tilfældige bygninger, der bare ligger hulsebulter. På det her tidspunkt, der diskuterer man meget. Når vi nu får bygget en Langelandsbro, der bliver indviet i 62, mener det er, så kan man komme fra Odense til Langeland i et stræk på nær lige Vindebyfærgen. Så hvordan søren får vi knækket koden i at komme fra Svendborg til Tåsingen, så vi ikke skal ind på den der færge der? Og i 59 der blev der fremlagt en plan om en tunnel fra Jessens Mole til Vindeby. Hvis den plan var blevet realiseret, det vi har her, det er Jessens Mole.
Altså, vi skal forestille os, at vi har Dronningemage her, kommer kørende ned, Nyborgvej er herude, og så kører ind på Jessens Mole, og så kører ned i det, de kalder nedkørselsrampen. Det er en firesporet vej, og så kommer man op 700 meter over på den anden side. Hvis det der, det var blevet til noget, så har det aldrig nogensinde behøvet at diskutere Skærbæks byggerier på Jessens Mole. Det var helt umuligt. Det blev ikke til noget, fordi stat og kommune kunne ikke blive enige med blandet Handelsstadsforeningen. Handelsstadsforeningen mente blandet helt seriøst, at det var et virkelig godt træk, fordi nu kom bilerne jo tæt på handlen herinde. Hvis vi lige tager og tænker os godt om, op i Limfjordstunnelen, når vi kører ned i den, så kører vi næppe ind til Aalborg lige og handler, og så kører ned i tunnelen for at køre op til Sundby på den anden side. Men det var det, man forestillede sig i Svendborg. Her fik man simpelthen alle oceanerne ind i Svendborg Midtby ved at lægge det hernede. Stat og kommune kunne ikke blive enige om finansieringen, så man valgte alternativet at bygge Svendborg Sundbroen uden for Svendborg, langt væk fra Svendborg. Det var jo ude i skovene, ude ved stadionet, så man kunne rydde hele skovarealet, uden at skulle igennem hele det turbulente område hernede. Så i 66, der bliver Svendborg Sundbroen jo bygget, og så har man fast forbindelse fra Odense til Langeland, uden at skulle sejle. Det er det, jeg kalder en rationel tænkning, det her. Ligesom det her op, det er en rationel tænkning. Det er sådan set kulissen for, at den her forening opstår. Vi opstår i 69. På det tidspunkt er Vandals Hotel jo lukket. Det er revet ned. Og Vandals Hotel var jo berømt for alle sine saloner. For ballerne. Det var der, man mødtes. Og det, der så sker, det er, at da hotellet herovre bliver bygget, så har man lige på det andet hotel, man kan være på. Og det bliver jo bygget med offentlige midler, hvor det er jo et privat finansieret hotel. Foreningen her bliver faktisk dannet en fredag aften på Hotel Svendborg, 11. april 69. Så man sidder på hotellet og laver en bevaringsforening, via en bevaringsforening, laver en bevaringsforening og kigger ud på det, alt det, der ikke er der mere. Samtidig man sidder og kigger ud på det, der snart kommer. Og det, der snart kommer, det var jo, man var jo bange for, at nedrivningsmaskinerne skulle fortsætte ind i middelalderbyen og fjerne den. Det var skrækeksemplet, man sad overfor. Oppe i Odense havde man sin egen model her. Thomas B. Triesgade var blevet bygget der i 66. Så der havde man jo set, hvordan man kunne køre en motorvej tværs ind igennem byen og fjerne alt, hvad der stod i vejen. Så man var rigtig bange for, hvad er det egentlig, man har gang i her med det projekt her. Bylivet så sådan her ud i 60'erne. Og det, der er kendetegnende her, ud over en masse ledninger op i luften, så er det en masse butiksreklamer. Det er Tulibrinken her, altså det er jo Tulibrinken, vi har hernede af, og Møllergade her. Og den bygning der, det er den samme heroppe. Det ser sådan her ud i dag. Det er det samme billede, næsten, ikke? Vi kan se det samme hus er her. Og den der bygning, det er den der bygning, der ligger her, ikke? Det, der er sket, det er, at skiltene er kommet væk. Bygningerne står nu rene og klare. Vi kan se, hvad det er for nogle bygninger, vi kigger på. Og det var noget af det, som den her forening startede med. Det var at sige, vi skal have en facadeplan. Vi skal have en plan for skiltene, og vi skal have en plan for vinduerne. Den helt aktuelle diskussion, der kører i Svendborg lige nu med Lundsgaards Café, den udspringer af den her diskussion. Den lokalplan, som Lundsgaard, han glemte, han selv havde været med til at beslutte i byrådet, det er den, der bliver lagt kimen til i 69. Lokalplan 100, eller lokalplan 90A, som handler om skilte og butiksfacader. Men det var fordi, man sad simpelthen og kiggede på det der og sagde, det her, det er forvirrende. Vi kan ikke se byen for bare skilte lige pludselig. Så nu kommer vi over i temaet byforskyndelse. Foreningen bliver altså dannet i 69, og allerede i 71, der indfører foreningen en præmieringsordning for godt byggeri. Det gør man ud fra den tankegang, der hedder, hellere præmiere noget godt, end at give øjebæ for noget dårligt. Fordi kan man præmiere noget godt, og dermed påskynde noget, man godt kan lide, så er det bedre pædagogisk at sige til naboerne, at jeg har fået en præmie, end at sige til naboerne, at jeg har fået en øjenbæ.
Så i 71 der indførte foreningen en præmieringsordning, og den blev overtaget af Svendborg Kommune i 1980, som de kørte frem til 2005. Gik der politik i det. De nedlagde den i 6, den genopstod i 7 og førte den ind til 18, og så røg den ind i kommunens sparekatalog. Og i dag er den ikke, altså her 1. oktober skal den ikke uddeles. Mere end 125 bygninger er blevet påskønnet i den periode. Og det betyder, at det der er sket i Midtbyen, det er, at Gerrisgade og Møllergade har fået rigtig mange præmier. Og det er ikke strategisk, men det er det, der faktisk er sket. Det er, når man har givet til en bygning og fire bygninger længere hen et par år efter giver en præmie, så går de to mellemliggende bygninger og bliver malet. Lige pludselig går der sådan en naboeffekt i det her. Ikke for at få en præmie, men for at vise, at jeg passer altså også på mit hus. Det er Gerrisgade i 65. Det er et helt typisk billede. Der er ikke noget specielt i det her billede. Det ser sådan her ud i dag. I kan se, det er stadig fra nogen af den samme position. Og nu kunne, i gamle dage, der havde vi sådan noget med find fem fejl, find nogle forskelle, hvor der er en lille skævhed. Her er der så mange forskelle, så det gider vi ikke. Så nu skal vi bare finde fem forskelle på de her to billeder. Og den ene af dem, der er simpelthen, der er kommet træer i byen. Der er simpelthen kommet grønt ind i den her by, som der ikke var der i 65. Luftledningerne er blevet fjernet i mellemtiden. De er jo sandsynligvis, at det er jo gadebelysning. Det er jo ikke engang, strøm det her, eller telefonkabler. Det er gadebelysningen, der er blevet fjernet. Det betyder, at man kan faktisk stå inde i Gerrisgade om natten og se på stjernerne. Og det er noget, vi i vores forening har som en kvalitet. Det kan man ikke i København. Der er så meget lysreklame i København, så det er bare et lyshav, man står og kigger op på. Og man skal faktisk langt uden for byen for at kunne se stjernerne. Men det er faktisk muligt inde i Gerrisgade på en stille aften. Så er facaderne blevet malet i meget, meget klare farver. Det er en del af forskønnelsen. Og det betyder, at det ikke bare er klare farver. Man kan også se, at selv den her er blevet mere gul. Så det kvikker op, det der er sket over de sidste 50 år. Bilerne er sørme kommet væk. Det er blevet en gågade i mellemtiden. Det her, jeg siger nu, det er ikke noget, der sker af sig selv. Det er ikke en naturlov. Det er politiske kampe hele vejen igennem. Det er drevet af en vision. Da foreningen opstod, og det kommer jeg vist nok til nu, der kommer et pres på byen. Og det der er spørgsmål i Svendborg, for jeg ikke kan læse, hvad der står, så står der spørgsmål. Parkeringspladser, det er noget, man snakker om i Svendborg. Men hvorfor er det egentlig det? Hvorfor fylder de parkeringspladser så meget i Svendborgs diskussion? Men det handler om, at vi herover har milliontallet, og det er Danmarks befolkning, der kører deropad, og den slutter på 5,5 million i 2010. I 1769 der boede der 800.000 danskere i Danmark, og i 2010 var der altså 5,2 millioner. Svendborgs befolkningstal, det følger faktisk Danmarks befolkningstal. Kurven, den er parallel, og der er i 2010 er der lige omkring 33.000 borgere i Svendborg by. Så vi har nogle af den samme udvikling i Svendborg, som man har i Danmark. I Svendborg der var der omkring 2.000 indbyggere i 1767. Der var omkring 7.000 i 1901. Der var omkring 23.000 i 1970. Og det ligger meget stabilt med 24.000 indtil omkring 2010. Og vi så kommer op på 32.785. Fra 1950, og det var der, vi havde Hotel Svendborg, eller billederne fra der omkring fra centrumpladsen, der var der 23.000. Der var en befolkningsstigning på 41% inden for de sidste 70 år. 60 år. 41% på det samme areal. Nu ser vi så på biltallet. I 1950, Der var der omkring 500 biler i Svendborg, og i dag er der 17.000. Det vil sige, i 1950 var der 42,8 bil per borger. Nej, der var 42,8 borgere per bil. Ja, 42 borgere var der til en bil.
I 2010 var der 1,9 borgere per bil. Det vil sige, at befolkningen den stiger med 41%, men biltallet stiger med 3.169% i den samme periode på det samme areal. Nu bliver der virkelig pres på vejene herinde og på parkeringspladserne. Det vil sige, at det billede her fra 1965, på det tidspunkt var der 2.000 biler i Svendborg. Og det billede her over, at ingen biler er på, der var der 20.000 biler i Svendborg. Så hvor blev bilerne af? Vi har en der. Men hvor sådan er de af herhenne? Det var ikke uden grund, at vi begyndte at diskutere parkeringspladser. Så parkeringspladserne, de var der jo. De er der jo. Det er det fra kommunens hjemmeside. I 1955 der byggede man centrumpladsen, og vi så før på billedet, at der var biler på pladsen i 1960. Så det var den første parkeringsplads, man byggede i Svendborg, inden for byen. I dag der er der parkeringspladser på alle de blå felter og de gule felter og de lysegrønne heroppe. Det er forskellige parkeringszoner, som man viser med det her kort her, hvor der er betalingszoner, hvor der er gratisparkering. For at få plads til alle de her biler, så blev Kvickly og Præstegårdshaven her revet ned, så man fik parkering på bycenterets tag. De her to parkeringspladser bagved AOF og Arbejdernes Landsbank, der blev også revet bygninger ned. Og jeg kan ikke huske, jeg har prøvet at finde ud af, hvad hed de bygninger, men det kan jeg ikke kunne finde ud af. Landbogården fra 1756, den lå her ved Valdemarsgade. Den blev revet ned i 77, for at gøre plads til den her parkeringsplads. Og Casanova-komplekset blev revet ned for at gøre plads til det her parkeringsareal. Så primært har man jo fundet parkeringspladser inde i midtbyen, ved simpelthen at fjerne gamle bygninger. Og det har man jo gjort, fordi man er kommet bagefter. Der er hele tiden kommet flere biler ind i byen. Så man har hele tiden været inde i en diskussion af, hvordan får vi lettet trykket. Der er masser af parkeringspladser også her i de her arealer her. Men den nuværende diskussion handler jo om, hvordan kan vi få liv i byen, og samtidig sikre, at der også er plads til bilerne, eller hvor skal vi egentlig gøre bilerne, hvis ikke de skal være derinde. Da foreningen dannes i 69, der ser vi, at biltallet det ligger her. Og efter foreningens dannelse, der fortsætter kurven i stejl opstigning, så der går virkelig travlt. Og det er jo ikke, foreningen går ud og siger i starten, at vi har facadediskussionen med alle reklamerne, vi kan ikke se bygningerne, men vi har også, vi mangler simpelthen nogle gader, hvor der er bilfri. Og den første gade, der bliver bilfri, det er Gærisgade, den bliver bilfri i 1977. Foreningen brugte de første par år på at lave en masse byvandringer og registreringer i midtbyen. Og Handelsstadsforeningen sagde i 77, nu er vi med. Vi lukker simpelthen Gærisgade. Og så sagde kommunen, nu er vi også med. Den næste gade, der blev bilfri, det var Møllergade og Kattesundet. Og den lille passage fra Møllergade og ned til Klosterplads, den bliver jo også bilfri. I 1990 der anbefaler foreningen her, at Torvet skal være bilfrit, og Ramsherrede skal være bilfrit. Og det bliver skrevet ind i konkurrenceprogrammet omkring den grønne tråd. Det var det program, der handlede om Krøyers Have, Ramsherrede, Torvet og Havnetrappen. Og der står der direkte i programmet, at Torvet skal være bilfrit. Ramsherrede skulle også være bilfrit, men det fraveg politikerne sidst. Så hele diskussionen om den aktuelle diskussion om biler på Torvet, den tager vores forening i hvert fald gerne æren for, at den rejste vi. Og vores næste kamp, det kommer til formentlig at handle om Ramsherrede. Altså pladsen uden for Rådhuset. Det der er, når vi kigger på trafikken, så er liv i byen, det forudsætter mennesker. Og mennesker forudsætter et aktivt forretningsliv, så menneskerne har noget at foretage sig i dagtimerne. Og et aktivt kulturliv om aftenerne. Der skal være en mening med at komme ind i byen. Hvis ikke der sker noget i byen, så er der ingen mennesker i byen. Der bor næsten ingen mennesker i Svendborg Midtby. Der bor 400. Resten er butikker, kontorer. Det vil sige, om natten er der jo ikke noget liv herinde. Hvis ikke der sker noget herinde, så de mennesker, der bor her, de skaber ikke liv i sig selv.
Så kan der være to strategier for at lave handel og kultur. Og det er, enten så skal parkeringen være tæt på aktiviteten, eller også skal parkeringen være uden for bymidten og i god afstand til aktiviteten. Og det er jo den sidste, vores forening arbejder på, det er at sige, at vi må lave noget interessant parkering uden for midtbyen, og gøre det interessant at gå fra bilen til midtbyen. Det skal ikke være en forfærdelig vej, det skal ikke være en kedelig vej, eller en utryg vej. Det skal være en oplevelse. Så foreningen valgte i 69, bilerne skal ud af centrum, og folk skal ind i centrum, og vi skal have bilfri gader i midtbyen. Og det, der så sker på de to billeder, det er, at der er flere handlende på det her billede. Det er stadigvæk det samme billede, som det er den femte forskel, der var. Der var kommet simpelthen meget mere handel ind i byen, ved at bilerne kom ud af byen. Så har jeg taget det her billede ned fra Ramshavet. Det er formentlig fra, jeg ved faktisk ikke, 1975, tror jeg. Og det her, det er fra omkring 2015. Jeg har skrevet, at det stabile i en foranderlig verden. Vi lever jo i en verden, der hele tiden er under udvikling. Og det, der er forskellen på det her, det er, at vi har en borgerforening, som på det tidspunkt levede sådan et hensynende liv. Vi har Anne Hvideskov, og Anne Hvideskov ligger der stadigvæk. Kirken, den er der stadigvæk. Bygningen hernede, den er der også. Men træerne er der kommet mange flere af. Der er kommet en græsplæne ind på arealet lige pludselig. Og der er kommet et system her, det var det der med, egentlig var det jo ikke meningen, at de der biler skulle holde i Ramshavet, hvis der var gået som konkurrencen for den grønne tråd havde foreskrevet, som politikerne faktisk havde lagt op til. Men nu står de der. Og så er lygtepælene blevet fjernet, erstattet af noget trådhaløj, men det er jo ikke lys, det der, der hænger deroppe. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, der hænger der. Det er det, jeg kalder byudvikling, det vi ser her. Det er byrummet, der simpelthen bliver forskønnet. Og vi får især det med, at der kommer træer ind i rummet. Det betyder rigtig meget. En anden ting, som foreningen arbejder med, det er forbedring af vores kulturarv. Det er ikke sådan, at foreningen her skyder en hulens masse penge ind i noget som helst. Vi er en frivillig organisation, borgeret af vores engagement og vores kærlighed til byen. Vi har et årsbudget, og alle økonomifolkene spidser lige ører. Vi har et årsbudget på 20.000 kroner om året. Ikke om dagen, men om året. Vi får ikke nogen kommunale tilskud. Det ønsker vi ikke. Fordi hvis vi fik det kommunale tilskud, så kunne det være, at vi ikke sagde så højt, hvad vi var uenige med kommunen. Så vi har valgt at sige, at vi skal kunne klare os for 20.000 kroner. Det ved kommunen. Og derfor så vil de gerne lytte til vores kritik. Og de ved også nogle gange sådan ærligt, fordi vi ikke pakker det ind, fordi vi skulle have deres kontingent. Så det er ikke os, der går ud og forbedrer bygningskulturen, men nogle gange så laver vi kanalerne til, at pengene kan komme hen til der, hvor de kan gøre en forskel. Og Kulinggade 6A, det er sådan en episode, der var ved at synge grus. Det er et fredet hus. Det var ved at synge grus. Ejeren var gået konkurs. Og det stod sådan i 7-8 år. Og så fik man skaffet de penge, der skulle bruges. Og i dag ser det jo sådan her ud. Udover at standeren er fjernet, hvad der forskynder huset, så er det jo blevet hævet fra asfalten. Døren her var jo nede under asfaltniveau. Det er blevet klimasikret. Kulinggade bliver nogle gange oversvømmet. Og det betyder, at det er jo kommet højere op. Og inde i huset er der lagt vandpumper, ligesom i et skib. Så når der kommer oversvømmelse, og vandet trænger igennem døren, så går der et pumpesystem i gang til simpelthen at skylle vandet ud igen. Og det er jo fordi, at man er jo klar over, at hvis det hus, det som et fredet hus, skal stå i 100, 200, 400 år, så er vi nødt til at tænke i, hvad er det for nogle oversvømmelsescenarier, vi står foran os med. Det er en af de der episoder, hvor vi går ind og siger, jamen, vi skal ikke bare lave folkeoplysning, vi skal ikke bare lave information, vi skal ikke bare lave politisk påvirkning. Vi skal også gøre, at tingene faktisk kan lykkes. Nu sagde jeg politisk påvirkning. Vi har som sagt ikke noget økonomisk medværende med kommunen. De støtter nogle af de aktiviteter, vi gør. De har for eksempel, vi lavede for et par år siden en bog omkring bygningsarkitektur og energibesparelser, som blev omdelt i dele af Svendborg. Og der går Svendborg Kommune ind
og betaler noget af gildet. Det er noget, som de arbejder med op i kommunen, den her bog her. Den bruger de i deres sagsbehandling. Men vi har sådan en, et årshjul, som har kørt efterhånden i 15 år, tror jeg. På ulige årstal, der har vi et borgmestermøde, hvor direktionen og by og land møder op sammen med borgmesteren. Og så drøfter vi på strategisk niveau, hvor skal Svendborg hen? Om 4 år, om 6 år. Altså længere tid, end borgmesteren selv er borgmester. Vi drøfter, hvilke problemstillinger kan der være. For eksempel på havnen, hvor by og land er uenige med kommunen, så kommunen på forhånd ved, hvor kommer by og land op og skriver læserbreve, eller er uenige med kommunen, høringssvar. Vi drøfter, hvor vi er enige, så at vi siger, at det der, det kan vi godt blive enige om, og hvis vi gør sådan der, så bakker vi op om det. Det var det ulige årstal, det er altså 2019, det er i år. På det lige årstal, der stiller kommunen en bus til rådighed for os, og så putter vi hele byrådet og direktionen ind i bussen, og så holder jeg mikrofonen i 4 timer om eftermiddagen. Og så har vi på forhånd planlagt en tur, og den tur bliver planlagt på borgmestermødet. Ikke i detaljer, der er bare overskriften. Næste år, der skal vi ud og besøge landsbyer. Så går vi i gang med at finde ud af, sådan skal vi ud og snakke om i landsbyerne. Det der, det er en massiv lobbyvirksomhed, vi laver der på 4 timer. Og det har vi gjort, jeg tror det er 8 gange, altså 16 år, den har kørt. Det startede med Lars Erik Hornmann, at han, da han var borgmester første gang, det var faktisk hans idé. Fordi han sagde, at det engagement, den faglighed, vores bestyrelse indeholder, den skal hele byrådet have del i. Og han vurderede på det tidspunkt, lige omkring kommunens omlægning i 7, at vores viden var faktisk større, end Svendborg Kommunes tekniske forvaltningsviden var. Det var derfor, han sagde, det her, det skal kommunen vide noget om. Og det blev så et forsøg det første år, og det blev gentaget 2 år efter. Så kom Kurt Sonten til som borgmester, og han fortsatte, og Bo Hansen han er med på den også nu. Så mødes vi hver år, 2 gange om året, med chefniveauet, for at drøfte noget af det, der er blevet snakket om heroppe. Så herop lægger vi strategien 4 år frem, og hver halve år mødes vi og siger, hvordan går det undervejs. Så det er altså det strategiske niveau, og det er det taktiske niveau. Så har kommunen nedsat et arkitekturråd, hvor blandet by og land er med i, og vores medlem er formand for arkitekturrådet. Nogle af de problemstillinger, som der kører rundt inde i kommunen, bliver lagt ned i arkitekturrådet. Så der er vi nede på det operationelle niveau. Vi er ikke udførende. Det er jo embedsmændene, der er udførende. Det her råd, det rådgiver byrådet, og det rådgiver forvaltningen. Men der sidder ingen politikere i det, og der sidder ingen embedsfolk i det. Der vi bedt om, de skal holde sig væk. Og så er vi med i Havneforum og i Torvegruppen med mere. Og det er jo både det strategiske og taktiske niveau. Der sidder der embedsfolk med i de her 2 grupper her, og det er jo dem, der udfører det. Det, som byrådet har besluttet, og det, som der har været drøftet i de her forumer. Så det er det organisatoriske niveau, og det, alt det her, det er noget, der er blevet iværksat i min formandstid. Og det betyder jo, at når vi går rundt i byen, så tænker vi, jamen sådan har det jo altid set ud. Eller også går det enormt langsomt, det her. Eller hvad vi nu tænker. Men bag alle de ting, der ligger der nogle politiske beslutninger. Og det er det, som den her forening blandt andet arbejder med.